Jeg vil fortælle dig lidt om online terapi, hvorfor at du skal vælge online terapi, og hvem det er, der vælger online terapi. Online terapi er jo noget, som mange af os fik rigtig meget ind under huden i coronatiden, hvor det ikke var muligt at mødes fysisk, og derfor så var det noget, der virkelig blev åbnet op for på det tidspunkt. Der var rigtig mange, som opdagede, at man godt kunne have møder med hinanden, at man godt kunne have undervisning med hinanden, og at man godt kunne ses på den måde, i stedet for bare på telefonen, men at man rent faktisk godt kunne have et møde, som var lidt bedre end bare telefonisk. Det online terapi også kan, det er, at det giver os en mulighed for at være ret tæt på hinanden på den måde, når vi nu ikke kan være i det samme rum, på den måde, at vi faktisk er ret tæt op i ansigtet på hinanden, ikke? At vi har en mulighed for at se hinanden meget tæt på. Og det giver dig en mulighed for at se den, det giver mig en mulighed for at se dig sådan helt inde tæt på dit ansigt, og se din ansigtstræk, se din mimik, se når dit blik ændrer sig, se at du kigger den anden vej, at du blev fraværende et øjeblik i kontakten, at der skete noget med din stemme, og alt det der på den måde bliver være meget ops på, hvad der sker med dig på den måde. Og det er også en gave, hvis vi nu skal kigge på, at vi ikke kan være sammen i det samme rum, hvor vi kan se kropssproget, og hvor vi kan se hele hinanden og mærke hinanden fysisk på den måde, så giver det os en mulighed for at være tæt på hinanden på den måde, at vi kan se alle små fine nuancer i ansigtet. Faktisk så kan du aflæse alting i blikket, alting i ansigtet, i mimik, i trækket i stemmen. Så man skal ikke sådan bare fraskrive online terapi som noget, der ikke er lige så godt som fysisk terapi i at være til stede i lokalet. Der er faktisk også nogle rigtig gode kvaliteter i det. Hvorfor skal du vælge online terapi? Jeg vil selvfølgelig altid anbefale, at hvis du har mulighed for det, at du kommer rent fysisk til stede i min klinik, sådan at vi har muligheden for at sidde over for hinanden, og sådan du kan møde mig sådan helt in real life, helt in person, og få indtryk af mig, og jeg kan få indtryk af dig sådan. Men når det nu ikke kan lade sig gøre, så er online terapi en meget god erstatning for det. Online terapi kan være for dig, som har måske for meget angst til at kunne få dig selv ud af hjemmet og komme ud til min klinik. Det kan også være, at du har børn og ikke kan få dem passet. Det kan være, at du har brug for at komme i parterapi, eller måske bare få en enkelt session i parterapi, og du måske ikke har mulighed for at få en barnepige, eller hvis du bor for langt væk. Det kan også være, at du specifikt har valgt, at du gerne vil gå hos mig, men at du geografisk set er så langt væk, at det er svært for dig at komme hen, eller at det vil tage dig alt for lang tid, og at du vil bruge alt for lang tid på det. Og det bringer mig selvfølgelig videre til den næste fordel, der er ved online terapi, og det er, at du selvfølgelig sparer din transporttid, og at du derved kun skal bruge den reelle tid, du er i terapi, hvilket for individuel terapi er 45 minutter cirka, og parterapi er cirka 1,5 time. Når jeg siger cirka, så er det fordi, at jeg hos mig gerne vil have, at vi gør det, der er nødvendigt, og det vil sige, at nogle gange så går der 5 minutter ekstra, eller 10 minutter ekstra, nogle gange går der kvarter ekstra, nogle gange går der også 5 minutter for lidt i tiden, men du kan være helt sikker på, at jeg ikke efterlader dig med noget, som vi er startet op med, og som vi ikke rigtig får afsluttet ordentligt. Så vil jeg hellere bruge de ekstra minutter på at være sammen med dig og få det gjort på en ordentlig måde. Online terapi kan altså være for dig, som gerne vil spare tiden, som geografisk bor langt væk, eller for dig, som har besvær med at komme ud, enten på grund af det ene eller det andet. Du kan tage terapi hos mig, når dine børn er puttet om aftenen. Jeg har sene aftentider åben, og der kan det være, at du kan finde en tid, som passer ind i, at det lige passer ind i dit familieliv. Det kan også være, at du vælger at sige, men du har faktisk klokken 10 om formiddagen, der kan du faktisk godt, fordi der er jo nogle mulighed for at holde en pause fra dit arbejde, og der er børnene ikke hjemme, men du kan ikke køre os, fordi så er vi lige pludselig ude, at du skal bruge meget tid. Så det er altså en mulighed for at booke en tid. Hvis du tror, at online terapi er noget for dig, så er du velkommen til at booke en tid. Det kan du gøre lige her på knappen ved siden af, eller du er velkommen til at booke
en 15 minutters gratis samtale med mig, eller op til 15 minutter, hvor vi lige afklarer, om det er noget for dig. Online terapi foregår på den måde, at vi enten kan gøre det via FaceTime på Facebook, hvis du er på Facebook. Det er en måde, som mange kender i forvejen. Ellers så sender jeg dig et Zoom-link, og det er simpelthen bare et link, du får, hvor du skal klikke ind på det link, og så kommer vi op på skærmen begge to, så du kan se mig, og jeg kan se dig. Og så, hvis det er parterapi, så er vi der alle tre på en gang. Og så har vi en session med hinanden der. Vi skal nok løse det, du skal ikke være nervøs for det, vi skal nok løse det på den ene eller den anden måde, vi skal nok løse det sammen, hvis du tænker, at det der tekniske noget, det er noget, du ikke er så god til at finde ud af, eller sådan noget. Bare rolig, jeg hjælper dig hele vejen igennem, så vi får en løsning på det, og så du kommer til at kan få den terapi, som du har brug for. Så giv mig et skriv eller et ring, hvis du har brug for min hjælp. Hej hej.